trust me, you'll want to make time for Hej alle sammen, this. og velkommen til den You're her looking video. for I something dag så skal jeg big to altså keep spille your det, der museum hedder in Choo business. Charles. Well, Og det there's er et something party, big man on laver. that Jeg island. tror, der kommer Real fra 5 big. eller 4 eller sådan So noget. many friends. Så And var even det my own mange son are venner still og out mig there. selv, min egen If søn. anyone can bring this Hvis thing nogen down, kan it's you. nedlægge It'll denne be the tingest, biggest er der attraction your en city's og ever elendigt. seen. Jeg kan ikke And you can finde help an old at friend. læse Yes, storsætninger. meet me on the Ja, docks mød at mig ved sunset. havnen, I og hope you're solen ready står for a op. little Jeg monster håber, du er hunting. klar til en lille monsterjagt. Uh. Ja, den her spil her, det handler om, at man har et lille tog for sig selv. Og så er der en, der hedder Eugene. Yes, Så nu skal jeg sir. prøve at... They call him Charles. Vi kalder ham Half Charles. train, half gigaspider Et from halvt hell. tog for at We've been kæmpe planning his for demise for some helvede. time now. Vi har plakat and have en nearly undergang i everything styrke in order. efterhånden. Vi har Just a næsten few klaret people os. to meet and Bare places to få see. nogle mennesker Simple til at møde errands, dig you og know. steder helt simpelt. Du ved Yes, nok. sir. Welcome to Ja. Aeronerum. Ja her, The velkommen til island where Aerovarium. miners dig their own En ø, hvor graves. medarbejdere Stay graver close. deres nye. Charles isn't the Hold dig i only thing to nærheden. fear Charles er den around eneste, here. man kan frygte her omkring. There's a train Der shed er et at the togskur på top of toppen the af den hill. bakke. One of the train operators En was af killed early on lokomotivføreren by the blev beast. dræbt tidligere, So his old bæstet, engine should så be in hans there. gamle maskine brudte If hverdagen. we can get to it, it Hvis could vi be kan an få fat i den, indispensable tool kan- on our journey. Kan det blive en uværligt værktøj under vores rejse. Stay close. Hold We dig don't want to tæt be exposed på. for too long. Vi har ikke lyst til at være ude i det åbne for længe. Hehehe. Okay. Men altså, han siger bare, at vi skal løbe efter ham. Så det gør jeg. Mærkeligt, man kan løbe så hurtigt op på bakker. Mærkeligt er, at Eugene er så gammel, og han løber. Nå, nu er jeg heller der. Ej, du går forrest. Jeg laver parts, så jeg tænker, jeg klarer Nej, jeg klarer bare nogle par quests. Nå, kan jeg komme? Nej, vi skal klikke på. Surt, der er låst. Not to worry, we can Bare still rolig, find vi a kan way stadig in. finde en vej. There's a small shack Der er up et the lille path skur op ad that stien, might der have a måske key er en nøgle inside. inde i Take det. this map. I just Tag det her marked the kort, location jeg on it. leder markeret placering på det. See if the key is Se up om there, nøglen er and deroppe, I'll så look leder jeg around videre some more hernede. down here. Okay, Eugene. Okay, du lyder sød, du er. Du lyder mega sød. Okay. Men indstillinger. Lydkær. Nå, den er på 0. Lydeffekter. Sådan. Okay. Men hvor er det skulle være? Der. Hvad så der? Babys første mission. Søg i den nærlige skur efter nøglen til togstationen. Okay. Der løber jeg lige op. Okay. Mærkeligt. Der er nøgle. Se de genstande, du har samlet ved at trykke på I eller Y. Hvad? Ja. Mikkel, er du så gå? Ja. Godt. Og luk døren, Mikkel. Nå. Det var bare min lillebror. Men altså, det er bare min lillebror. Ved at trykke på I. En lille guldnøgle, der kan bruges til at åbne det forladte togstation. Okay, det lyder lidt creepy, den har forladt den der togstation. Eugene er her. Good on you! Looks like you found it. Ja. Open up that door and Åbn lead the døren, way. gør jeg den. Okay. Hey, that's what I'm Det er talking præcis, hvad jeg talte om. She's an oldie but a Hun er goodie. en god klassiker. I'm going to Jeg vil, inspect the train's jeg vil exterior. inspirere togets yderside. Why don't you take a peek Hvorfor tager du inside? ikke See et what we kig got ind to for work at with. se, hvad der er arbejder med? Jo, det skal nok. Er det der Charles? Eller hedder toget også bare Charles? Nej, det gør det ikke. En lille basse.
Fedt. Øj. Nøj, hvor fedt. Nos, hvor fedt, mand. Eugene, du må lige give mig sådan en chok. Well, the exterior is a little Tja, rough, det but udvendige everything er looks to lidt be ramboteret, intact. men vi ser ud til, at vi er That intakt. gun you were looking Det at våben, wasn't du on kiggede here på, when I var was ikke evacuated from på the plads. island, Det er, but da it jeg sure looks blev fun to use. evakueret fra øen, men det er helt sikkert ud til at være sjovt eller bruge hehehe. We can light up Vi kan Charles sætte with it and plus. take him Vi kan down sætte before he plus på even Charles sees us coming. med os. Det er nære, at han fører opad os. Are you ready to take this Er du thing klar til for at a afprøve spin? denne tingest? Jepski. Nå, hvad var det her? 0 skråt. Fartniveau, skadeniveau, rustningsniveau. Så kan vi opgradere toget eller hvad? Jeg forstår jo din. Hvad? Nå. Yeah, baby! We're coming for you, Charles! Mener du virkelig det, at du skriger så meget, Eugene? Okay, det ser creepy ud egentlig. Okay, så du har faktisk tænder. Okay, det er fedt nok at vide. Jeg vidste ikke lige, at Eugene havde tænder. Vi kører. Der er fedt her. Do you hear that? It's him! It's him! Get to the gun! Light him up! Careful! Don't let the gun overheat! Easy on my Der er Eugene. Det er ikke sådan, This det er meningen, isn't vi how skulle skjule. things were supposed to Jeg end. skulle skjule det. I thought we could still Jeg fight tænkte, vi like kunne we kæmpe always som i gamle Yes, dage. sir. Ja, her. Ian, Lidt ind, host lidt easy ud. out. You don't need to Du do må more gøre than I mere, end jeg troede, men jeg don't er have host. Jeg har ikke noget til at forklare. Find æggene. the eggs. Find æggene. Find Find min søn. son. Find min søn. Eugene! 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 Ved du hvad jeg ved? Jeg tror, at vores tog, det bliver simpelthen nødt til at hedde Eugene. Det var Eugene, der hjalp os med det. Nu hedder det bare Eugene. Jeg håber, at Eugene kommer i live med en secret eller noget andet. Nå. Jeg skal bare have fået de fine Charles. Vi gør ikke nok damage, sagde han. Det er det, vi skal. Vi har kun den her dealer her. Eller det ligner i hvert fald en dealer. Det er sådan en machine gun. Det kan faktisk også godt være en machine gun. Og han ligger bare der. Forsvinder han. Nej, det gør han ikke. Nå. Pis. Så må jeg bare forlade ham. Og så tog jeg ud af Eugene. Det gør vi. Nå, men har vi stadigvæk vores kort, hvis vi trykker på M? Det har vi.
Fedt. Ved du hvad, jeg tænker, at vi kører herhen. På grund af, der er flere, der er mest quests derhen. Vent. Det ser ud til, der er noget her. Hvad er det der? Hvad er det? Skrot! Det er skrot. Hvad kan man bruge det til? Skrot. Metalskrot, som kan bruges til at opgradere dit tog. Brug placeringen i dit tog ved at få adgang til at opgradere. Okay, så det er det, som Eugene talte om. Nu er der lidt med der. Nå. Ved du hvad, jeg tænker, vi skal bruge... Ja, det er bare 2 på dem. Fordi vi har allerede med speed og rustninger. Nå. Men hvad er det derovre? Så kan man vælge. Okay. Skilte markerer at spore deres forhold. Lyset ved opringe sporet. Stop det tog og brug håndtaget på jorden for at skifte retning. Hvor er det fremtid? Nå, der. Nå, fedt, mand. Ja. Skulle vi ikke den der vej? Jo, det skulle vi. Ved du hvad? Sygt. Ej, det er altså lidt meget. Men man bare har alene. Det synes jeg. Okay. Skræmt. Hvem er du? Eugene told us we'd have a newcomer soon. I suppose that would be you. Det er ud fra, at det er dig. Here's the key. As a side note, check out the back. Good luck with... Ved du, jeg tror ikke, jeg kommer til at læse under teksterne. I må meget undskylde, men der er andre mennesker, der læser under teksterne. Jeg ved godt, at jeg er dum, men altså... Jeg er mega dum, på grund af, at jeg ikke gider at læse dem. Det er bare på grund af, at de er lidt lange, synes jeg. Var det, hvad der her? Vi har ventet på tålmodige, som vi kan... Nej, der er mere tæt på her. Der er en der. Den kunne jeg også godt tage. Ja, den tager jeg. Men vi fik noget skrot, det var også godt. Det er også godt. Skrot, det er også godt. Kan man virkelig miste liv? Ej, jeg vidste ikke, at de har taget fall damage med liv på. Nå, hvem er du? Lisbeth Møger der. Jamen, goddag, min kære. Jeg laver en ny omgang grøde. Jeg laver en ny omgang grøde. Ingredienser fra min helt egen sum. Men jeg har ikke noget kød i øjeblikket. I smell a goodness on the island in the swamp, and if you wait over there and bring it back to me, I'll pay you some scraps. Derover, så bringer jeg dig tilbage til mit vand og betaler dig med noget skrot. Although, Men du skal være forsigtig wary of Barry. The swamp. Keep an eye out for him splashing around. Hold øje And med, don't han move if stadig he gets går close to rundt you. og bevæger As you sig. stand Ikke hvis han still. kommer tæt på dig, He's as så skal vi kind stå as a stille. kitten. Ja, så er han blind som en kattekilling. Det er forståeligt. Det er det. Nå, hvad er det her? Nu skal man bare lige sidde her og jeg kan ikke se nogen zoomer en stund. Det kan jeg ikke. Skråt. Opskrifter på velsmagende lækkert gryderet. Sumvand, salt, kløver, skidt salt, kød, alle slags kød og inklusiv menneskekød. Hehe. Og salt. Ej. Jeg ved godt, der står salt 2 gange.
Hun er dum. Og jeg hopper i vand. Søndermonster Barry. Hvor er det ham der? Det må næsten være ham. Det må næsten. Det må næsten være ham. Barry, du kommer fandme tæt på. Barry, du kommer sygt tæt på. Det er lidt creepy det der. At man bare har en fisk eller en fjæsing eller hvad det er. Skriv lige ned i kommentarerne, hvad det er det der. Tilbage til det spil både for at udføre dine missioner. Hvad? Sumsvømmer. Samle kød for. Du startede lige spil Waveforgers mission. Nå, men så skulle det næsten tilbage. Det er noget. Godt, Barry er langt væk fra os. Fedt, mand. Okay, det kan man måske ikke sige, han kommer godt nok tæt på os. Ja, jeg skider en snebold, hvis der drukner ned i vandet, og der kommer en eller anden slange, eller med hug til det op, så skyder jeg en snebold. Så skyder jeg bare en snebold med den samme. Så laver jeg en snebold med mine bukser, hvis det skyder. Barry. Du stopper. Du er nok den eneste monster, som jeg vil kende godt her. Og jeg havde den bevægelse, der er nede i vandet. Jeg bliver sådan helt forstyrret af den. Der. Hvorfor skriver du den vej, som jeg skal hen? Du er irriterende, du er. Du er så irriterende. Der kom du sørme tæt på. Barry, er du ikke tid at gå? Er du ikke tid at gå lige derhen? Så er du mega sød, hvis du gør det. Barry! Stop med at svømme i den retning, som jeg svømmer. Det er en dumme idiot. Hvornår er jeg færdig med det her? Magter det ikke mere? Går han er væk, på vej væk fra mig. Den der vej. Godt. Jeg er snart færdig. Godt. Jamen det er fint nok. Nå, herligt. Okay, jeg lige varme op af dit bål. Så, nu tør. What a delicacy! Sikken en delikatesse, du har fundet. Here are those Her er det scraps I skråt, som er offered. til Have a dig. safe Ha' sikkert night, nat, little min one. lille ven. En af 40 stykker skråt, det er godt nok. 41 stykker skråt, det er godt nok. Godt. Så skal vi bare væk herfra. Jeg magter ikke at være hernede via Lisbeth. Hvorfor bor du også helt ud i skoven? Altså, det er jo det dummeste, du overhovedet kan. Du er en Charles, som bare kommer og fanger dig. Hvis jeg hører Charles gå. Jeg løber ind i det der hus der. Hun står også helt derude, og Charles skal godt nok fange hende, det ved jeg godt. Nå, jeg vil godt have våbenskader, og så en rustning, og så fartniveau. Ellers bare så det. Så må vi bruge den gå ind og have mere. Hvad er der her? Ikke med det PC valgfri mission. Godt. Påkrævet mission. En valgfri mission. Våbenmission. Våbenmission. Nu skal jeg videre. Osh. Shut your mouth. Der er skråt. Okay, så hvis vi ser sådan nogle der, så skal vi tage dem med sammen. Okay, det kan jeg gå lidt. Okay, chokker de der lys der. Jeg tror
troede, det var Charles. Jeg troede godt, det var Charles. Hvorfor kan jeg komme derinde? Det her er det heller ikke. Nej, det kan jeg godt. Okay. Look, kid. Wanna warm? I got some light. Okay, hvad har de fået? En dirke, et par dirke, som du kan bruge til at bryde ind i låse kister. Okay. Han sagde, han ikke kunne finde ud af at bruge dem. Nå, der er en kiste her. Nå, det må... Okay, det... hvad er det? En minigame her, sådan noget. Slags minigame. Nej, fint nok. Hvad er det her? En edderkop eller sådan noget. Det ligner en edderkop. Jeg gider ikke have edderkopper på mig. Måske kunne man okay, han sagde han 32 stykker skrot. Det giver godt nok meget skrot det med her. Missioner her. Det gør de. Ej, prøv at se mit tog, det er allerede noget halvvejs, altså. Sygt fedt. Og en pågræd mission der. Ej, jeg tager 2 sekunder og kører derhen, altså. Det var godt nok ikke meget. Men altså, jeg tager den her quest. This is dispersed. There's an here's. Okay, hvor mange... Hvad er det der? Nå. Men altså, jeg tænkte, at det var alt for den her video. Altså, hvis I nød den, så gå ned og like og subscribe til min YouTube-kanal. Det var i hvert fald rigtig glad for. Og så hvis den her video får 500 likes, så laver jeg en part 2'er. Så vil jeg gerne sige, ses i næste video alle sammen. Hej!